Nu skal vi synge en farvelsang. Den hedder Det var sidste stop, og det er Lotte Kærså, der har skrevet den. Jeg plejer at spille xylofon til, eller klaver. Og så er det jo den sidste sang i musikstimen, og det er altid den, jeg spiller til sidst. Og enten så ligger børnene ned og bliver nusset af deres forældre, bedsteforældre eller pædagog. Så bliver de nusset på kroppen og på hovedet, og måske på ryggen. Jeg kan også vente på, at de voksne skal tegne bogstaver på ryggen, og så skal børnene viske, hvad det er for nogle bogstaver. Det kan også godt være, at vi slutter af med, at de bliver trukket rundt på nogle måtter, mens jeg sidder enten inde i midten og spiller på klokkespillet, eller op ved flylet og spiller på flylet der. Men ellers er det sådan ideen, at det skal være en afspænding og en rolig måde at slutte timen af på. Ja, den lyder sådan her. Det var sidste stop. Vi skal holde op. Vi skal ikke danse mere i dag. Bare ligge ned, perlerne af sved. Vi skal ikke danse mere i dag. Ånde ud og ind, som en stille vind. Vi skal ikke danse mere i dag. Hør dit hjerte slå, som et ur, der går. Vi skal ikke danse mere i dag. Og så prøver jeg at synge på la la la. Og la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Så plejer jeg at sige, efter den lyse tone, så siger jeg, tak for musik for i dag. Og så plejer det at være sådan, at så kommer der en kæmpe mylder af børn, der gerne vil op til mig, for de vil også gerne få lov til at spille på xylofonen. Og så plejer de at sætte sig i kø, og så får de lov til at slå 3 gange hver. Det behøver jeg ikke demonstrere nu. Det kan man jo etablere sin undervisning. Man kan også sige, at det kun er en selv, der spiller på xylofonen. Det styrer man selv. Ja, men det er bare en super god farvelsang. Og den bruger jeg med de små børn, men jeg bruger dem også med, jeg kan også godt bruge dem med 0. og 1. klasser.